Ej, jeg vidste, jeg skulle spise noget mad først. Det er, altså, det er, hvad jeg har adresse. Den er god nok. Hallo. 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 Hey. Hallo, Morten. Nice to meet you. So this is a distillery. Yeah, you're distilling here. Sigurd Tiso fortæller os, at hjemmebrænderier var ulovlige i kommunisttiden. Men i dag er det lovligt. Han er selv en erfaren hjemmebrænder, der har været i gang siden 1964. Så sådan der. Hoppa. Jeg tror, at vi får lidt af det gode her. Og ned med den, ikke? Den er god. Nå, nu skal vi have... Hvad er det for det er en? Coca-Cola. Mulzane. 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 Because, you know, I'm not a big drinker, you know. Oj, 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 oj. Ja, den er også... den er også... Very good. Strong shit. Huh? Gasolina. Hvordan er det, er det her, Morten? Det er kærlighedselixir. Ja, det er palinka-tapas. Små hurtige, ikke? Ja, det var godt, vi skulle få lidt at spise inden. Det var det, jeg tænkte. Ej, han har lidt at spise. Kaktu, pichuj. Ej, han laver bagkartofler. Ej, okay. Det er bacon. Den sidste sidste stykkelstue, det her. Det er fedt. Jeg har ikke fundet. Ej. Ja. Ej. Good shit. Good shit. This is good shit. Ja. Yeah. Skal du bare se. Way! Ej, nu kan vi ikke mere. Ej. Ja. Ja, okay. Øp. Benziner. Sådan gør man det. Nej. Yes. Mr. King. You know, Mr. King. We salute you, Mr. King. We love you.